stadig blød indeni, når jeg tænker på første gang, at vi to, vi udvekslede ord. Men føler mig helt død indeni, og mit smil det falmer, når jeg ser, at du ikke længere tror. For ville vi stadig have et forhold at være glad i, eller falde i, hvis man fjernede alt det materielle blæk? Og gad vi, hvis de troende vi sad i, var de som stol vi blev fad i? Så lad mig lige spørge dig om et på ting. Hvis der ikke var flere røde løber at gå på, og du ikke længere kunne få alt hvad du så på, det var sådan landet lå, og selv der er der ting at miste. Men det kunne blive endnu værre, bare tænk, jeg hvad nu hvis vil du stadig kalde mig den eneste en? Hvis nu, at jeg ikke længere kunne lide, hvad nu, hvis man tøs lavede en scene, fordi hendes barns øjne lignede min? Vil du tage et lån i dit hus, tage et smut ned på station, for at betale min kaution, så jeg endelig kunne komme ud? Og vil du stå stolt ved min side i retten, hvis de havde ret i hvad de sagde, og det de sagde var jeg var helt fra den, og stadig se på mig med samme intense blik, hvis min karriere den led det knæk, og alt den der glamour